når nu man går ud og vælger byggematerialer til sit hus, så er det jo helt vildt vigtigt at få noget, man synes, der er fedt og lækkert, og man synes, der er flot udseendemæssigt. Men funktionen kommer bare til at betyde helt vildt meget for hverdagen, og den kommer til at betyde noget, eller det kommer til at betyde noget, om det er nemt at vedligeholde, eller om det ikke er nemt at vedligeholde. Og så kan man så tænke den tand længere hen, det kommer til at betyde noget for, hvordan børn har det i hjemmet, om de føler, de må være der, eller om de føler, de ikke må være der. Og det kommer også til at betyde noget for, hvordan gæster har det, når de kommer ind. Skal man tage skoene af, og skal man passe på, eller må man have stiletter på, når man er til nytårsaften, eller må man ikke, og må børnene have lov at løbe rundt, og hvad nu hvis de kører ind i væggen med en lille løbehjul eller et eller andet. Altså, så det er sådan vigtigt at tænke helheden ind, og så tænke på, hvordan bliver livet i huset, og bliver det egentlig et godt hjem og et godt liv, og vil gæster og børn og legekammerater osv. føle sig velkomne, og kan man være der?